Kom til. Sådan her ser en savet planke ud i dag. Men hvad gjorde de i vikingetiden, før de fik en sav? Og hvor gode var deres skibe egentlig? Det skal vi have testet i dag. Og for at få det testet ordentligt, så har vi altså fået lov til at besøge dig, Søren. Du står her i dit værksted på Vikingskibsmuseet i Roskilde. Og du står sammen også med et, ja. Med et stykke træ der. Ja. De ligner en anden utrolig meget, de her to stykker træ. Ja, det gør de. Men der er forskel, siger du? Forskellen er, at det, jeg står med, det er lavet, som man gjorde det i vikingetiden. Man har kløet det ud. Ja. Og det bræt, du står med, det er savet ud, som man gør det i dag. Ja. Og hvad er bedst? Jeg er ikke til kun i tvivl om, at det her, det er det bedste. Det er det altså, bedste. Det er det stærkeste. Det er det stærkeste. Ja. Og det her, det er lidt mindre stærkt. Ja. Ja. Og det tester vi altså lige om lidt. Men allerførst, så skal vi selvfølgelig lige se sådan. Hvordan laver man egentlig sådan et kløvet bræt, som man gjorde i vikingetiden? Efter træet var fældet, ja. Kom ned på jorden og ligge, så kløver man det i to halvdele. Ja. Og når man kløver det i to halvdele, så følger man de marvstråler, som er i egetræet. Og marvstrålerne, de stråler ligesom egerne i et cykelhjul ud fra midten af træet. Ja, så det er de hvide her? Det er de der hvide striber der, ja. Som faktisk er sådan nogle store plader, der ligger hele vejen op igennem egetræet. Og det er langs med dem, at egetræet det kløver meget let. Ja. Så det er dem, vi skal finde sådan en marvstråle her, eller en marvplade her, og så skal vi kløve det her stykke, ja. Langs med den. Og vikingerne, de kunne ikke bare save det? Nej, det kunne de jo ikke, fordi de havde ikke nogen save. De havde simpelthen ikke save, der var store nok. De havde meget små save, som er fundet. Men på skibene herover på vores museum har vi ikke fundet nogen steder med et savspor. Så nu har vi lavet det spor her med ja. Stemmejernet her. Ja. Så slår vi dem i. Og så skulle du have sat de små kiler i hele vejen ned, eller hvordan? Ja, hele vejen ned, sådan så vi får åbnet så meget op, så vi kan putte en lidt større kile. Man kan jo høre det nu. Ja. Det er en fantastisk lyd, det der. Ja. Hva? Nu står den og snakker. Så kan man se, hvordan den begynder at kløve heroppe i toppen. Nu er den faktisk kløvet fra hinanden. Altså, det gik da utrolig nemt, Søren. Gjorde det ikke det? Jo, det gik utrolig nemt. Wow. Og så bliver man ved med at hugge sådan her, indtil man kommer ned til den tykkelse, man vil have planken i. Så det er planken, man drømmer om at få, og så prøver man så at hugge. Så skal man have alt det her, det skal hugges væk. Ja. Ja. Og det her, det er måden at gøre det på. Vi først at hugge hakker ned i fra oven af, og så ned helt hernede til den streg her, som man så skal forestille sig at løbe her. Og så bagefter så kløver man så de her stykker af. Det at kløve træet ud er sådan set en sikring for, at kvaliteten den er høj. Fordi de automatisk har fulgt fiberne, ligesom vi gjorde her på kløvet. Ja. Vikingskibene er jo elegante og lette og stærke ja. På en gang. Fordi man har kunne minimere dimensionen, fordi man har fulgt fiberne i træet. Ligesom at det simpelthen var tyndere planker, man kunne bygge det? Ja, ja. Med samme styrke. Ja. Så opfinder man saven og begynder at save plankerne ud. Ja. Og bygger måske skibene i samme dimensionering. Ja. Og så finder man ud af, at de faktisk ikke har den samme styrke længere. Så det ændrer designet af skibene op i tiden, at man begynder at bruge en save. Man har valgt saven, fordi man har kunne udnytte skoven meget mere effektivt. Nu er det nu. Nu er det simpelthen nu, Søren. Vi skal til at teste. Yep. Jeg har jo det savede stykke træ her fra nutiden. Ja. Det forventer jeg mig rimelig meget af. Hvis du hopper med samme kraft på det her, som du gør på det her, så vil det der knække. Det tror du? Ja. Så du holder med vikingetiden? Ja, jeg går med vikingetiden. Ja. Så det bliver vikingetidens kløvede stykke mod nutidens savede stykke. Ja. Det er det, vi skal have testet lige om lidt. Det er nu. Hvad forestiller vi os her? Skal jeg op og hoppe på det, eller hvad tænker ja, du? Ja, du må op og hoppe på det med din fulde vægt. Du tror på, at det holder? Ja, det holder. Bum! Ja. Ja. Det er vikingetiden, det her. Det er det. Vi bevæger os 1000 år frem i tiden, nu med et skridt. Ja, det er også meget let. Det er altså nutiden, vi står på her. Så kan du prøve at træde tilbage, og så småvægt lidt hårdere på vikingetiden. Ja, det kunne jeg selvfølgelig gøre. Nu vipper jeg altså lidt hårdere. Mm. Skal vi skrue op for charmen herover også? Yes. Det vil jeg være der. Jeg ved ikke, om jeg kan. Satan da. Så knækkede det sgu.
Jeg er bange for, at jeg må sige, at jeg har tabt, men jeg er nødt til lige at, nu er jeg nødt til lige at prøve det her, ja. Så, om jeg kan få det ned med nakken. Ja, du kan jo prøve at holde her, og så hoppe. Så hopper jeg. Ja. Hop til. Der var den. Okay, det lykkedes. Det lykkedes, ja. Men det var... Det er et helt andet brud. Det er faktisk et helt andet brud, ja. Det er ret vildt at se. Ja. At det kan lade sig gøre at knække planker fra vikingetiden også, men det, ja. Der er sgu meget mere til. Ja, altså. Det skulle der. Og dermed så viste det sig altså, at det kløvede træ fra vikingetiden, det var bedre end det savede træ fra nutiden. Og det kløvede træ, ja, det var jo altså også grundlaget for, at vikingerne de kunne tage afsted på togt på deres vikingeskibe. Tak fordi I gad at se med igen i testhistorien. Det var en fornøjelse at lave det for jer.